Så siger vi farvel til Rusland om 70 km. Da svidanje. Ja. Ruska. Og så siger vi goddag til Ukraine. Nu er det jo spændende at se, hvordan det går med at komme ud af landet. Men det går vel fint. Skal vi have tid på igen? Ja. Okay. Jeg starter. 43 minutter. Så siger jeg 44 minutter. Ja, det er orden. Vi ses. Okay, så sidder vi her ved grænsen og venter. Og jeg ved ikke, om I har fulgt med omkring det her med papirer og set nogle af de andre videoer. Det var et stykke papir, vi ikke kunne få forlænget. Og jeg troede ikke, de skulle se det. Vi kommer hen til tolddamen. Hun henter en anden tolddame. Og det første papir, hun spørger om, det er selvfølgelig det. Vi vidste godt, den var gal, for den var jo for udløbet, så... For 3 dage siden. Ja. Hans, hvad var det, hun sagde, da hun så datoen? Problem. Så, nu sidder vi her. Vi har ikke været her så lang tid nu, det er ret nyt endnu. Vi har siddet her 10 minutter. Men vi venter, så ser vi. Kører den? Ja. Det er her stadigvæk. Og nu har vi snakket med en fjerde grænsevagt, som så heller ikke kunne noget engelsk, men vi fik en til at oversætte. Den inspektor, som skal komme og give det her stempel, den kommer måske i aften. Det skal komme en inspektor. Skal han give stempel? Det ved vi faktisk ikke. Han skal i hvert fald give en bøde. Han skal i hvert fald give en bøde, tror vi. Han kommer enten i dag, eller enten i aften, eller i morgen. Så vi må bare vente. Her. Hans, hvad skal vi nu? Jamen, vi forlænger vores ophold i Rusland. Vi kommer ikke over. Nej. Vi skal hen til en anden grænseovergang. Og det er det der, mit teori er med, når de ser, at det der papir i orden, så går hun ind og stiller æggeuret på 120 minutter. Og så ordner hun nogle andre ting. Så når den ringer, så går hun ind og tager papiret, går ud og kigger på motorcyklen, og så går hun ind og stiller æggeuret på 90 minutter igen. Og så når den så ringer igen, så går hun ud, og så siger hun, I bliver nødt til at køre til en anden grænseovergang, som ligger 350 km væk. Ja. Så, nu finder vi.